Okay, følgende opgave går ud på, at man får til opgave at kigge på Haldor Topsøe. Haldor Topsøe AS er en dansk produktionsvirksomhed, der producerer katalysatorer. Virksomhedens grundlægger Haldor Topsøe døde i 2013, 99 år gammel. Virksomhedens hjemmeside er topsøe.com. Spørgsmål A. Redegør for virksomhedens hovedaktivitet. Når man går ind på virksomhedens hjemmeside, så finder man følgende. Inde på hjemmesiden kan man finde under About Us, kan man finde Mission and Vision. Og her får man lidt at vide om, hvad deres mission er, og hvad deres vision er. Og man kan se, altså det handler noget om katalysatorer, altså komponenter, der kan forstærke en kemisk proces. Haldor Topsøe er førende inden for procesteknologi og heterogen katalysator til olieraffinerier, fremstilling af kemiske produkter og miljørigtige energiprocesser. Katalysatorer anvendes blandt andet til fremstilling af kemiske produkter, f.eks. metanol, svovlsyre, ammoniak og brint. Så det er kemiske produkter, som vi i vores dagligdag bruger. Andre katalysatorer kan bruges til at forbedre miljøet ved at rense olie for svovl og nitrogenforbindelser, eller til at rense røg fra kraftværker og udstødning fra store dieselkøretøjer. Det er altså sådan lidt en opsummering af, hvad man finder om virksomheden. Her på Vision Mission kan man også finde de forskellige andre punkter. Spørgsmål B. Men på baggrund af virksomhedens årsrapport for 2014, kan du finde på virksomhedens hjemmeside under menupunktet Investors, så kan du finde nettoomsætning, årets resultat, aktiver, egenkapital og antal ansatte for de omkring sidste 5 år. Der har jeg gjort det lidt let. Her har jeg fundet så nettoomsætningen fra 2014, 13, 12, 11, 10 og 9. Det vil se, at nettoomsætningen på 5 milliarder, 5,6 milliarder her, årets resultat i kroner 440, aktiver i millioner kroner, så følger egenkapital, antal ansatte. Vi ser, hvordan det følger de forskellige år. Så hvis jeg ser, at antal ansatte er gået op i 2014 i forhold til 2013, vil jeg se, at i 2009 var der færre ansatte, end der var i dag. Cirka 500-600 færre ansatte. C. Der skal man beregne indekstal for de fundne poster med 2009 som basisår. Indekstal det hjælper os i forhold til at finde ud af, hvor vi kommer fra. Igen, 2009 det er indekstal, så det er indeks 100, og så i 2010, så 99, så er det 104, 123, 126, 134. Så vi se, at der er forekommet en stigning i nettoomsætningen. Årets resultat, det er faldet fra 2009 til 10, men så er det så steget følgende. Virksomhedens aktiver er også steget. Virksomhedens egenkapital er også steget. Og antal ansatte er ligeledes steget. Forklar, hvad de beregnede indekstal viser. Det gik jeg så ind i forhold til, hvordan de forskellige punkter de er stedet. Redegør for, hvilken af årsregnskabslovene, regnskabsklasser, virksomheden tilhører. Her kan vi se i forhold til den figur, vi så i kapitel 12.1, at vi ser, at Haldor Topsøe tilhører regnskabsklasse C, i det såvel omsætning, balance som ansatte overstiger grænserne for store aktieselskaber. Dette fremgår også afsnit om regnskabspraksis i virksomhedens årsrapport.